Ja, det er Michael. Nu skal vi have den her på, og den skal have et specielt moment, og den må ikke overspændes. Eller må den? Eller kan den blive overspændt? Hvis vi nu lige starter med at sætte den på, og så spænde den hånden stram, ikke? Så vi ikke kan tænke på korledningen røg ud. Er vi helt inde? Ja. Godt. Nu skal vi have vores rørtænger. Så hvis jeg lige lægger dem her. Jeg kan ikke holde kameraet, mens jeg skal spænde. Det er jo noget med, de skal have. Det er 40 Nm. Den får lige fuskemomentet. Så, hvis vi lige indstiller den anden rørtang. Nej. Nå. Lige der lidt mere. Ja. Ja. Hvad skal vi det lige ordentligt? Nu skal den selvfølgelig lige spændes sådan. Spændt. Indtil vi ikke kan holde den mere. Og husk. Husk det skamme. Det er spændt med hænderne og holdt med hænderne. Så nu kan vi ikke holde den mere. Vi er næsten i mål, Michael. Ja. Så burde den være der. Den skal lige have lidt mere. Den kan jo ikke. Det må i hvert fald ikke være underspændt. Det går ikke. Hov, skruen røg sgu da af. Hold da kæft, mand. Den røg sgu da af, den skrue der. Hold da op, mand. Jeg må sgu da spænde fort. Tænk, hvis jeg skulle være James Bond-skurk. Åh nej, man har jo ikke rigtige bomber, men... Man kunne jo godt gøre det her på film, så kan man sgu ikke komme ind i kapslingen mere. Pis, nu kan den ikke skilles ad. Åh, hvad har jeg nu lavet? Nå ja, jeg kan jo ikke bruge en momentnøgle. Så den røg jeg altså af. Jeg gjorde den også derop. Som... Jeg skal nok ikke være elektriker. Jeg skal i hvert fald ikke være tavlebygger. Jeg skal ikke være spjældelektriker. Jeg skal ikke være industrielektriker. Og jeg skal ikke være elinstallatør eller sådan noget. Fordi det her, det er nemlig meningen, jeg skal knække af. Det er nemlig lidt funny det her. Her må du nemlig gerne knække skruerne, eller her der skal du knække skruerne. Men det var nu lige lidt sjovt det der. Den var sgu sjov, den der. Så jeg har nok ikke sagt for meget, og jeg har nok ikke sagt for lidt. Det kaldes knækskruer. Velkommen til fremtiden. Vi bruger ikke tunge pressetænger mere. Vi bruger knækskruer. Det er det en lille souvenir. Sækkunnelende flot. Det er sækkunnelende fin lige. Man får det sådan tår i øjnene. Her ser sådan noget her. Så, du ryger ingen steder, og du knakker jo på det rigtige moment. Nemt. Det er sgu da nemt at indafslutte kabel. Bare den største Milwaukee skruemaskine, måske SDS-maskine, så er de sgu spændt, så knækker de, og så er de spændt. God sommer, venner. Hej hej.